går jeg lige så stille og roligt op, og jeg ved, at enten tisser eller brutteren her. Og det ved jeg bare. Fordi det her, det er, prøv at høre her, det her, det er ikke en gåtur. Det her, det er en ståtur. Og når jeg siger en ståtur, så handler det om, nu gør han det selv, fordi han har lært det. Men jeg går herop og viser jer. Nu er jeg så heldig, at han faktisk gør det 2 gange. Så nu går jeg herop og viser jer, hvordan jeg også gør det. Han skal også tisse, det han ikke fået gjort. Han har kun lige fået prudt en enkelt gang. Han ved udmærket, hvad der skal foregå nu her. Hvordan der, han venter lige. Så går vi herop. Fordi det handler ikke om andet. Det handler om, at den her morgentur, du ved, når I har drukket jeres kaffe og spist, nu står han og tisser, hvis I kommer op og kigger. Og derfor har jeg den her lange snor på, i stedet for at ligge og slås med en 2 meter snor. Så går jeg rent faktisk med den her om morgenen. Han holder lige øje med, hvor er jeg, og hvad er det, der sker.